Jamen, jeg synes, det er irriterende, når Jesper han prøver at løse alt med praktik, i stedet for bare at høre på, hvordan jeg har det. Godt, Julie. Meget konkret. Super flot. Når du så er frustreret over et eller andet, ikke? Så prøver jeg at hjælpe hende, og så bliver hun sur over, at jeg prøver at hjælpe hende. Men måske hun har behov for at vise, at hun godt kan selv. Jamen, det behøver hun jo ikke. Vi har aftalt, at vi gør det sammen. Men derfor kan hun stadig godt have behov for at vise, at hun er selvstændig. Ja. Så kan jeg bare hjælpe hende. Ja, men du kan jo hjælpe hende ved ikke at hjælpe hende. Ja. Du skal hjælpe hende med at være der for hende, så at hun selv kan løse problemet og føle, at hun er selvstændig, og du støtter hende. Så det er nok, du bliver psykolog. Det kan godt være, jeg ikke ved så meget, men jeg har været sammen med Laura i 8 år, så jeg har en del erfaring. Kender du ikke det? Anerkender Gerard-film? Anerkend Gerard, så nej. Du skal bare anerkende, at der er et problem, og så give en ret i, at det er skide irriterende. Uden at løse den. Ja, Tobias! og så her. Ja, Der er overhovedet ikke flere pladser på de der fødselsforberedelseskurser. er der slet ikke nogen plads? Nej, hvor svært kan det være for dem at vide, at der bliver født mennesker hele tiden? Det er også utroligt irriterende. Ja, helt... Der er nogle andre kurser, der må der være nogen, der har plads. Selvfølgelig har jeg tjekket, om der er andre hold, Jesper. Det er jo det, jeg står og siger. Jeg er jo dum, vel? Ja, men det er da også utroligt, at man ikke kan gå ind og se, hvor mange børn der er blevet født, og så sørge for, at der er pladser nok. Præcis. Og når man er gravid, så skal man da ikke dele med det stress, det er at finde nogle kurser, der slet ikke er lavet, så det kan da ikke mening. Præcis, der er sådan, det skide stresset af det. Jeg ved godt, der er rigtig, rigtig meget for tid. Jeg synes virkelig, du klarer det godt. Synes du? Undskyld. Det er også bare hormoner. Det kører, og jeg kan ikke styre det. Jeg går ind og kigger igen. Ja.